opbakning i første omgang til hastelovgivning og efterfølgende til lovforslaget. Og det fremsættes for Folketinget allerede i morgen. Og på mødet med partilederne og folketingsformanden var der meget, meget stor velvilje til at få hastebehandling på det her område, i lighed med på sundhedsområdet, til at køre så effektivt som overhovedet muligt. Så forventningen er, at loven træder i kraft hurtigst muligt i næste uge, fremsættes i morgen, behandles i Folketinget, og så vil det være muligt at udstede et påbud i forhold til forsamlinger på mere end 100 på indendørs arrangementer, og det er noget, vi forestiller os at sætte i gang. I forhold til skolerne, så er tilgangen den, at elever og studerende på ungdomsuddannelser og videregående uddannelser, altså der, hvor der er tale om unge mennesker og voksne mennesker, de skal gå hjem fra skole og fra uddannelse hurtigst muligt, senest på fredag. Men jeg går ud fra, at alle studerende hører det allerede i aften og ikke møder op i morgen. For skoler og daginstitutioner, der har vi sagt, at de lukkes ned fra på mandag, fordi her bliver vi nødt til i samarbejde med kommunerne at have nødpasningsfunktioner op at stå. Det kan vi ikke nå inden i morgen. Men jeg vil gerne igen understrege, at de forældre, der har mulighed for at blive hjemme eller finde alternativ pasning, gerne må gøre det allerede fra i morgen af. Så tager vi dig, og så går vi herover. Det har vi særlig grad til Brostrøm. Du nævner, at sundhedspersonale eller plejepersonale skal fortsat passe deres arbejde. Betyder det, at sådan noget som plejesektoren, plejehjem osv. bliver friholdt for konsekvenser? Og hvis ikke, hvordan forventer du i givet fald, at man vil kunne mærke det derude? Ja, det er helt klart, at vi skal passe på vores syge og vores ældre. Det er kritiske samfundsfunktioner. Det er et meget vigtigt pressemøde. Ved du, jeg vil bare tale. Jeg kan tale bagefter. Det er nogle minister, statsminister. Det er vores topfolk i hele Danmark, der snakker. Så gamle YouTuber John her, jeg må holde min mund, indtil de er færdige med at snakke. Holder ikke op med at komme ind i sygehusvæsen. Og så skal vi passe på de medarbejdere, vi har. Men jeg har optaget 50 minutter, det er også lige meget. Det er meget vigtigt, det her. Der er selvfølgelig mange særlige forholdsregler, også i forhold til at beskytte medarbejderne i sundheds- og ældreområdet. Sikre værnemidler, sikre, at de har klare anbefalinger. Og der er man allerede begyndt med en række tiltag, som vi også vil komme med nationale udmeldinger for, at man begrænser mødeaktivitet. Jeg skal nok snakke om, hvad jeg mener om det her bagefter. Presmødet er altså ikke færdigt endnu. Vi skal lave en prioritering i sundhedsvæsenet i forhold til, hvordan vi bruger ressourcerne bedst muligt. Og der bare for at tilføje, at vi kommer også til at bede Folketinget om hastelovgivning på sundhedsområdet i forhold til nogle af de patientrettigheder, der gælder i dag, og som jeg ved, at rigtig mange mennesker er glade for, men som vi utvivlsomt kommer til at se blive udfordret, fordi vi har behov for at flytte kapacitet. Men det kan være, at sundhedsministeren lige vil sige et par ord mere om det. Ja, det vil jeg gerne. Det er lovbehandling, som vi sætter i Folketingssalen i morgen, og det handler jo om udredningsgarantien og behandlingsgarantien. Sidste gang vi var inde og se på det, det var i forbindelse, at man var i Danmark, det var i forbindelse med konflikten, sygeplejerskestrækken der for lidt over 10 år siden. Dengang var det behandlingsgaranti, man suspenderede i et stykke tid. Der skal man være opmærksom på, at det er jo ikke for alle, det har ikke nogen effekt i forhold til kræftpakker og de her kritiske sygdomme, men det kan jo være sådan noget som planlagt kirurgi, en planlagt knæoperation eller andet, hvor man som ordningen er i dag, har en garanti på et tidsrum, og så får man den her behandling. Der må vi sige, at den træder så ud af kraft, den garanti, fordi vi har brug for ressourcerne, og det er både de menneskelige ressourcer, og det er kapaciteten i sundhedsvæsenet, har vi brug for i den her situation. Og bare som supplement, hvad angår hele det lovkompleks, vi beder om hastebehandling på, der har vi aftalt med alle folketingspartier, det bliver med det, vi på Christiansborg kalder solnedgangsklausuler. Det vil sige, at det er en midlertidig lovgivning, der sættes i værk. Og så går vi tilbage, når vi forhåbentlig er godt igennem det her forløb, og ser på lovgivningerne igen. Og det er fremadrettet for det lovbehandlet ordentligt, men nu er altså også forrullet noget tilbage, som vi ikke skal bruge i en almindelig, normal situation. Det er aftalt med Folketingets partier. Så går vi herover.
Ja, altså det påbud, der så vil blive nedlagt, I siger, I sænker den fra 1000 til 100 personer, men altså 99 mennesker, der står samlet et eller andet sted, at udgør vel også en smittet risiko. Hvorfor har man ikke påtænkt sig at lave et påbud, som ligger væsentligt lavere? Altså, hvis vi ligger det ved 75, så vil du spørge, hvorfor vi ikke ligger det ved 74, og hvis vi ligger det ved 60, så vil du spørge, hvorfor vi ikke ligger det ved en under. Altså, vurderingen er jo, at det er ret indgribende at gå fra 1000 til 100, og det er stadigvæk sådan, at det, at mange mennesker er samlet i sig selv, er et problem i forhold til smitterisiko, men det kan være, at Torkild lige vil supplere. Jeg siger, at når den her indsats går op i gear, så går samfundet ned i gear. Så kan du altid spørge, hvor langt ned i gear skal samfundet gå, før man er tilfreds. Skal alle have udgangsforbud? Vi giver den her indsats op i takt med, at tallene udvikler sig, som det tror står tydeligt for alle. Og selvom der ikke er noget forbud mod at samles under 100 mennesker, så gælder alle de andre anbefalinger stadigvæk. Hold afstand, håndhygiejne osv. Så hvis man er svækket eller syg, så synes jeg ikke, man skal udfordre grænsen på de 100 personer. Men vi har jo behov for, at alle danskere, ligegyldigt hvor raske og sunde og unge de måtte være, at alle danskere nu, af hensyn til det, både Brostrøm og sundhedsministeren har sagt, tager alle hensyn nu. Vi kommer til at mangle medarbejdere i vores sundhedsvæsen, hvis for mange af dem bliver smittet. Fordi selvom vi har et godt, stærkt sundhedsvæsen, og at det er robust, så har vi ikke ubegrænsede ressourcer. Det har vi hverken, hvad angår respiratorer. Vi har det heller ikke, hvad angår personale. Og derfor bliver man nødt til både at hensyn til sine gamle i familien, til de mennesker, der har en kronisk alvorlig sygdom, til kræftpatienter og andre, der har livstruende sygdom, men også af hensyn til social- og sundhedsassistenter og hjælper, til politifolk, til folk i beredskabet, til portører, til laboranter, til læger, til alle dem, vi har behov for i sundhedsvæsenet. Alle bliver nødt til i en periode at tænke, det er ikke mit eget behov, der er det afgørende. Og derfor alt unødvendig aktivitet i samfundet appellerer vi til drosles ned og i videst mulig omfang afstås. Og det betyder selvfølgelig, at det, der er mere fornøjeligt, som jeg i alle mulige andre situationer er utrolig glad for, vi har meget af i Danmark, det bliver man nødt til at lægge til side i en periode af hensyn til det, vi står og taler om i aften. Ja, du er med. Nu nævner I selv det her med, at der skal ske hastebehandling i forhold til behandlingsgarantien og udredningsretten. Som vi forstår det, så har Nordsjællands Hospital besluttet at aflyse alle planlagte, ikke livstruende undersøgelser og operationer. Er det en del af den centrale strategi, og gælder det andre hospitaler også? Ja, det er faktisk flere forskellige steder. Det er jo helt, altså det er jo et forudsætning for, at den lovgivning så også får en effekt derude. Så det er man i gang med flere forskellige steder. Alle regionerne er i gang med det, og det har vi sat dem i gang med at gøre. Den melding, der kom fra Hillerød i dag, er ikke en udmøntning af en lovgivning, som ikke er vedtaget, det er klart, men det er en forberedelse, og den melding i sig selv har ikke noget konsekvens for patienterne. Det vil den lovgivning så have. Og der er det vigtigt så at sige, at det bliver en begrænset periode og et begrænset antal patienter, der hvor sundhedsmyndighederne lægefagligt vurderer, at det sundhedsfagligt er forsvarligt at sige, så prioriterer vi midlerne i den her situation til coronapatienter. Nordsjællands Hospital taler om resten af måneden. Det lyder ligesom meget, at det andet, I præsenterer, jo meget omfattende. Har I overblik over, hvad det betyder konkret for sundhedsvæsenet? Jamen, altså, hvis jeg siger sådan, jeg har i dag været i dialog med via videolink med en lang række af mine europæiske sundhedsministerkolleger, også den italienske, og han havde et helt klart budskab til alle os, der var den tyske, der var den franske, vi var rigtig mange i videokonference. Han sagde, gør alt, hvad I kan nu. Gør alt, hvad I kan nu, for ikke at ende i den situation, som vi har i Norditalien, og som nu breder sig til andre regioner i Italien. Og derfor er det, vi arrangerer i Danmark, og det, vi præsenterer nu her, det er de samme scenarier, de ser ind i. Det er de samme redskaber, som man enten er i gang med at indføre, eller overvejer kraftigt at indføre i en lang række andre europæiske lande. Men for alle os gælder det jo også, at vi kan jo ikke forudse, hvor lang tid, hvordan vil virus udvikle sig. Det vi skal gøre, det er bare at gøre alt, hvad vi kan for at sikre, at vi kommer ned i et tempo og en fase, hvor vi altså får den langsomme indfasning i det danske samfund. Det er derfor, vi står her.
Men vi må forvente, at ganske mange patientgrupper bliver påvirket af situationen. Det kan være sådan, du vil supplere i forhold til arbejdet med at koncentrere kræfterne yderligere. Ja, det vi gør er selvfølgelig, at vi er i meget tæt dialog med ledelsen i regioner og sygehus i forhold til, hvilke faglige kriterier man skal prioritere efter. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at man aflyser ikke folks operation, man udskyder den. Det tror jeg er rigtig vigtigt at sige. Og det er klart, der ligger en lægefaglig prioritering der, som er rigtig hård, fordi der er en grund til, at folk står og venter på en operation. Og det kan være, at de har smerter eller andre grunde til det. Så der skal vi selvfølgelig som National Sundhedsmyndighed sørge for, at det sker relativt ensartet og på nogle gode faglige grundlag på tværs af landet. Og det er en dialog, vi tager med regioner og sygehusdirektører, så der kommer nogle nationale udmeldinger, men det vil stadig være en konkret lægefaglig vurdering at lave den prioritering. Og så er det vigtigt at sige, at man får selvfølgelig den operation, man er indstillet til, men på et senere tidspunkt. Og når epidemien er overstået, så vil der være en pukkel. Det så vi også efter sygeplejestrækken 2008. Og derfor igen en appel til, at vi passer rigtig godt på sundheds... Ja, nu har jeg optaget en... Jeg bliver nødt til at lige gå på toilettet. Jeg har optaget en hel time og sidder med det kamera her. Jeg hopper lige og kommer tilbage igen. Yes, jeg hopper lige på toilettet. Jeg har siddet her en hel time nu på det kamera, og jeg skal nok snakke bagefter, men det er et rigtig vigtigt pressemøde. Pensionerede læger og sygeplejersker og andre, som siger... Så kan jeg lige tage mig et glas cola med. Og der tror jeg, vi har VVC et rigtig stort ansvar i den her situation. Vi hører, at Danmark er et af de lande, hvor smitten den breder sig allerhurtigst lige nu. Altså, viser det ikke, at de handler for sent? Nej, det tror jeg ikke, man kan sige, at Danmark gør. Det tror jeg ikke. Det vil jeg egentlig ikke sige, vi gør. Altså, jeg synes sådan set, at vi har... være et godt sted med de forskellige tiltag, vi har taget i Danmark. Hvordan kan du sige det, når smitten spreder sig så meget hurtigere i Danmark? Man kan også sige, at den har spredt sig endnu hurtigere i vores nabolande, som ikke er det samme sted som os. Så det er lidt det samme som, hvorfor 100 og ikke 75? Hvorfor ikke i sidste uge og nu? Jeg synes, vi er et godt sted. Jeg synes, vi har været rigtig godt på forkant på det, både fra myndighedernes side og også fra det politiske niveau. Et spørgsmål til statsministeren, det er det samme. Du siger, at der er nogle tiltag, I faktisk gerne vil tage, men som I ikke har hjemmel til at tage, og som I derfor vil implementere fra på mandag blandt andet påbud. Altså lidt på den samme måde, altså burde I ikke være klar til at kunne tage de tiltag i dag? Jeg vil gerne sige et par ting til spørgsmålet om påbud, lovgivning, restriktioner versus anbefalinger og meget, meget kraftige henstillinger. Jeg har sagt igennem hele det her forløb, at det, vi præsenterer, ikke er en udtømmende liste. At vi må forvente, når vi sætter noget i gang, at vi vurderer det, og også er villige til at gøre tingene endnu mere restriktivt. Og det er eksempelvis det her spørgsmål om arrangementer et udtryk for. Vi ændrer både på antal, og vi ændrer fra, at det er en meget, meget kraftig opfordring til, at det bliver et påbud. Men jeg vil også gerne understrege, og det kommer til at gælde på alle områder, at vi kan ikke lovgive os ud af det her. Vi kommer ikke til at kunne vogte enhver dansker, der rejser. Derfor bliver vi nødt til at stole på, at når Udenrigsministeriet ændrer sine rejsevejledninger, så overholder man det. Vi kommer ikke til at kunne sende politiet ud for at kontrollere, om folk hoster rigtigt i deres albu, eller de hoster hinanden ind i hovedet. Det kan vi simpelthen ikke. Derfor bliver vi nødt til at stole på, at vores sundhedsmyndigheder... Så er jeg tilbage igen. ...som det bliver sagt nu, med ordentlig hygiejne, afstand fra hinanden, at man passer på hinanden, at danskerne faktisk efterlever det. Og som kommer til at gøre sig gældende på en lang række områder, fordi ligegyldigt, hvor præcise vi kommer til at være, både i henstilling, anbefaling og lovgivning, så vil der være et fortolkningsrum. Og bare det, at vi er afhængige af, at danskerne selv mærker efter... hvordan de har det, og opfører sig derefter. Og eksempel, jeg retter lige mit kamera her. ...deres bedsteforældre på et plejecenter, hvis de er forkølet. Det kan vi ikke lovgive omkring. Der bliver vi nødt til at basere samfundsindsatsen på danskernes sund fornuft. Yes, sko. Lad lige være på toilettet. Så vi er villige til at lovgive, og det kommer vi til at gøre nu. Men vi bliver nødt til fra starten af det her, hele vejen igennem, og i øvrigt også, som Søren Brostrøm nu siger, der bliver også en tid efter det her, som kommer til at stille store krav til os alle sammen, og basere det dels på lovgivning og de hårde tiltag, vi kommer med nu, men saft tusind med os, at vi alle sammen gør alt, hvad vi overhovedet kan,
Og I kommer til at se fra vores side begge elementer hele vejen igennem. Alle har egentlig haft lejlighed til at spørge, men vi tager lige en hurtig runde her til sidst. Ja. Det er mest i forhold til sådan transport både på tværs af landet, men også i forhold til fly, der ankommer fra udlandet. Vi har også hørt historier i andre medier om, at der er folk, der er landet fra berørte områder, som så relativt uforhindret har kunne gå igennem lufthavnsterminaler og ud, og det lavede jo så restriktioner om tidligere. Er der nye initiativer i forhold til, hvilke lande folk kan lande fra, og hvad man tager imod, hvordan, eller måden man tager imod dem, når de lander i Københavns